Ja, tusen takk skal dere ha. Det å være sosialdemokrat, det innebærer at man tror på noen felles verdier, at man tror på betydningen av fellesskap, av rettferdighet, at vi løser oppgaver bedre sammen enn hver for seg. Men det betyr også en annen ting. Det betyr at man tilhører en internasjonal politisk familie. Og noe av det jeg synes er aller flottest ved å være sosialdemokrat, er nettopp at jeg er ikke det alene i et land, men jeg er det sammen med mennesker over hele verden. Og i den politiske familien er det ingen som er nærmere hverandre, ingen som står hverandre mer nært enn de sosialdemokratiske partiene i Norden, og vi står veldig nært dem gjennom mange, mange år, og vi står så nært at når det går bra hos oss, så tror jeg det inspirerer dem, og når det går bra i våre naboland, så inspirerer det oss. Og slik har det vært i forhold til Danmark. Jeg vet at da vi tappte valget og gikk ut av regjeringen i 97, så satt sosialdemokratene med regjeringsansvar i Danmark. Det å vite at det var en sosialdemokratisk regjering i Danmark som vant valg og som styrte landet og som vant flere valg, det ga oss inspirasjon da vi var i opposisjon. Og tilsvarende tror jeg vi har inspirert danske sosialdemokrater når vi har vunnet valg og de har vært i opposisjon. Mitt mål er at vi skal inspirere hverandre samtidig, slik at vi skal være i posisjon samtidig. Og det er absolutt innen rekkevidde, for om ikke så veldig lenge så er det valg i Danmark, og da skal Danmark få en ny statsminister, sin første kvinnelige statsminister, for da skal Helle Thorning-Schmidt bli dansk statsminister. Da, Helle, da må du komme. Nå må dere vente litt, for jeg skal si et par ord til, så kan dere klappe litt etterpå. For det jeg skal si om Helle, det er at jeg har kjent Helle i mange år. Hun er et imponerende menneske og en imponerende politiker, fordi hun kombinerer noen veldig viktige egenskaper. Hun kan formulere store mål, visjoner, men så har hun også veldig sans for de praktiske og konkrete løsningene. Og så har hun veldig sterk personlig styrke, står hardt fast på sine standpunkter, men viser også evne til å bygge allianser, lage kompromisser. Og derfor har hun bygget en allianse i Danmark, som nå leder på meningsmålingene. Det er derfor altså jeg er så glad for å ønske den nye statsministeren i Danmark velkommen. Vær så god. Kære delegerede, sikke en velkomst. Jeg kan godt forstå, at folk de valgfarter til Norge for at komme her, hvis det er den velkomst, vi alle sammen får, når vi kommer til Norge. Tusind tak. Det er dejligt at være her. Det er, som jeg lige sagde til Jens, da vi sad derovre og i ordnede nogle organisatoriske spørgsmål, så fik jeg sådan en varm følelse indeni og tænkte, ja, her føler man sig jo også hjemme. Så om det er Socialdemokraterne i Danmark eller Arbejderpartiet i Norge, jeg føler mig hjemme, og I skal have tak for, at jeg måtte komme. Der er jo og har altid været et overordentligt stærkt bånd mellem det danske og det norske Arbejderparti. Og sammen med vores svenske og finske venner har vi også over de seneste år fornyet og forstærket det stærke bånd. Og det er jo et bånd, der bygger på mange forskellige ting. Men blandt andet en stolthed over alt det, vi har været med til at skabe, og også over, at vi stadig efter alle disse år stadig er en enestående politisk kraft. En politisk kraft og en politisk bevægelse, som bygger på nogle helt simple principper om retfærdighed, lighed og frihed. Som bygger på ideen om, at alle vi mennesker, vi indeholder kimen til noget stort. Og indeholder
fortællingen om, at vi alle sammen kan være med til at skabe vores fælles historie. Og det er også mere end det. Det er også en bevægelse, som søger ansvaret. Hvor andre giver op og viger for ansvaret, så søger vi igen og igen ansvaret. Hvad enten det er på landsplan eller i vores kommuner. Og jo, selvfølgelig er der forskel mellem vores to partier. Sådan er det selvfølgelig, når vi kommer fra to forskellige lande. I har jeres olie, vi har vores gode humør. I har fjellene, vi har Nyhavn, og det er jo rigtigt, at vi har svært ved at tilgive, når I tager point fra os i fodboldkampe. Drillo og Morten Olsen bliver nok aldrig enige om, hvem der har det bedste fodboldhold. Men uanset det her, så ved vi, at der er ikke bare et særligt venskab mellem vores to lande, men selvfølgelig også mellem vores to partier. Og det venskab, det er kun blevet stærkere, efter at Jens er blevet jeres formand og statsminister. Kære Jens, igennem de seneste år er du ikke bare blevet en fantastisk ven for Socialdemokraterne i Danmark, du er også blevet min ven. Som I ved, så er der nogle dage, der er svære i politik. Det kan selvfølgelig godt være svært at huske sådan en dag som i dag, hvor Arbejderpartiet har det godt. Men der er også svære dage i politik, hvor man er lidt alene. Og på de dage, der lykkedes det faktisk Jens enten at sende en lille besked eller at ringe, og for bare at sende en tanke eller en opmuntrende bemærkning. Og ved I hvad? Det betyder alverden. Kære Jens, tak for det. Jens er en overordentlig god kammerat. Men Jens er også en leder, man kan regne med. Dit engagement er, som vi alle sammen ved, er smittende. Din flid, din indsigt er inspirerende for os alle. I hvert fald os i Danmark. Og du har vist igen og igen, at Arbejderpartiet er og bliver det stærkeste parti i Norge. Og du har vist, at når det virkelig gælder, når stormen raser i verdensøkonomien, så er det Arbejderpartiet, der igen er i stand til at lede Norge igennem skærene. Da bobleøkonomien rasede og brast i hele Europa, og andre ledere i Europa rystede på hånden og ikke vidste, hvilken vej vi skulle gå, der gjorde Jens Stoltenberg det modsatte. I holdt fast, og I vidste, hvilken retning I skulle tage for Norge. Din regering fremrykkede offentlige investeringer og sikrede, at Norge i dag er det land, der har den laveste arbejdsløshed i hele Europa. Det kan I godt være stolte af. Og I gjorde det, fordi I havde råd. Fordi I også forstår, at selv når man har mange penge, så skal man også styre sig. I 2005, da I vandt, var der mange, der gerne ville bruge flere penge, men der blev der sagt nej, blandt andet fra Jens. Fordi Jens vidste, at tiden var til at holde igen, være sparsommelig og ansvarlig. I skal være glade for Jens. Men jeg er også nødt til at sige, at Jens han kan godt være lidt irriterende. Fordi han kan jo alting. Og det værste er, at han går ikke engang og praler med det. Men ved I hvad? Nu har jeg fundet et felt, hvor jeg er bedre end ham. Fordi selvom Jenses Facebook-profil, jeg ved ikke, om I har været derinde, Jenses Facebook-profil, den er fyldt med af billeder med Jens på ski, og Jens i kampfly, og Jens på Nordpolen, og Jens på månen. Og så vil jeg bare sige, at på trods af alle de her billeder, jeg står på ski med hjelm på, så det er slet ikke det samme. På trods af alle de her billeder, så vinder jeg stadig over Jens på Facebook. Han har 100.000, jeg har lidt flere, men lur mig inden dagen er omme, så vinder Jens også der. Kære delegerede, I har inviteret mig på et tidspunkt, som er vigtigt. Vigtig i hele Europas historie.
I har inviteret mig på et tidspunkt, hvor velfærdssamfundet generelt i Europa er under pres. Finanskrisen har været rigtig barsk ved Europa. Millioner har mistet deres bolig, og endnu flere har mistet deres job. Og utryghed er igen blevet en del af hverdagen for tusindvis af mennesker i Europa. Den finansielle sektor viste sig at være kædens svageste led. Det var jo ikke smeden, sygeplejersken eller skolelæreren, som udløste det største økonomiske tilbageslag siden 2. verdenskrig. Det var ikke pensionisten eller studenten, der fik bankerne til at krakke. Nej, det var en usædvanlig aggressiv finanselite, der satte alle hensyn til sund fornuft til side. De gik efter en kort gevinst og ikke efter at skabe langsigtet værdi til vores samfund. Og igen viste det sig, at markedet er en udmærket tjener, men en rigtig dårlig herre. Vi er jo langt fra igennem krisen. Vi har et Grækenland, der slås for sit økonomiske liv. Irland er sat i stå, og i den her uge fik vi at vide, at også Portugal er nødt til at kaste handsken i ringen. Men den gruppe, jeg tænker mest på i Europa, og som jeg også ved, I tænker på, det er de unge. Ungdomsarbejdsløsheden har bidt sig fast i Europa. 20% af Europas unge går i dag uden at have et job. Og det vi skal huske på, at bag hver af de procenter, så gemmer der sig 100.000vis af unge mennesker, som bare ikke kan komme i gang. Hvis drøm er brast, før de overhovedet er kommet i gang med livet. Hvis drøm om at få et arbejde, måske en familie, måske et sted at bo, hænger i en tynd tråd. Jeg var selv ung i 80'erne. Og 80'erne var også et tidspunkt, hvor en hel generation blev systematisk svigtet. Ikke bare i Danmark, men i det meste af Europa. Nogle af dem, jeg gik i skole med, kom aldrig med i samfundet. Der blev skåret på uddannelserne, døren til arbejdslivet blev lukket ned, og det var en generation, hvor modløshed gik hånd i hånd med rodløshed. De havde brug for fællesskabet dengang, men de fik en kold skulder. Kære socialdemokrater, det må ikke ske igen. Og vi socialdemokrater skal sige klart og tydeligt til de unge i hele Europa, at jeres sag er vores sag. Europa skal tilbage på sporet igen. De unge skal i arbejde. Og det er jo derfor, at vi socialdemokrater føler så dybt et ansvar for at sikre, at økonomien hænger sammen. Fordi det er altid sådan, at når vi skal forbedre vores økonomi, så det er forudsætningen for, at vores velfærd fungerer. Vi skal forbedre vores økonomi, vi skal skabe vækst. For uden vækst er der ingen job. Og uden job har vi ikke råd til uddannelse, sundhed, omsorg, forebyggelse eller velfærden i det hele taget. Og uden velfærd, så kommer vi tilbage til en tid, hvor det var familie og arv, der var vigtigere for hver enkelt, end det talent og det fællesskab, som skulle styrke hver enkelt medborger. Derfor er der ingen tvivl hos mig, fordi vi ved, hvordan tingene hænger sammen, så vil arbejderpartierne i Europa altid være de mest ansvarlige økonomiske partier. De borgerlige kræfter i Europa, de kæmper i øjeblikket mod vores idé. De siger også, at de er bekymrede for velfærden. De borgerlige kræfter i Europa, de siger, at de har en magisk formular, som skal få det hele til at ske. De siger, at vi bare skal skære ned på vores fælles velfærd og give skattelettelser, så kommer vi til at komme ud af krisen. De siger, at hvis vi giver ufinansierede skattelettelser til de rigeste og fattig velfærd til de fattige, så skal det nok ske noget. De siger, at hvis vi bare sænker lønningerne til helt almindelige lønmodtagere, så skal vi nok igen få fantastisk konkurrenceevne. Og det værste er, at de siger det samme i hele Europa.
Og ved I, hvorfor de siger sådan? De siger sådan, fordi det er sådan, man tænker, når man er konservativ. Overflod til de få, og fattig velfærd til fattige mennesker. Vi er midt i en brydningstid i Europa. I Europa, der kæmper vi om, hvilken samfundsmodel, der skal vinde. Og det er min og vores opgave at sikre, at vi vinder den kamp. Vi er også midt i en brydningstid af andre årsager. For det, vi skal forstå, det er, at tiden før krisen, før den økonomiske og finansielle krise, kommer aldrig igen. Verdensøkonomien har fundet et nyt tyngdepunkt. Indien, Brasilien, Kina. Alle de steder er ikke længere verdens fabrikshaller. Nej, det er også der udvikles ny teknologi. Det er også blevet verdens researchcentre. Det er verdens kapitalcentre også. Alle byer som Shanghai, Rio, Beijing, New Delhi, alle de byer er en del af den nye verden, som vi skal forstå. Og det betyder også noget for os. Det betyder, at vi skal være først med at forstå den nye verdensorden. For os konkret, der vil det betyde, at hvis vi skal forny os og også stadig være konkurrencedygtige, så er der én ting, vi aldrig må glemme. Det er, at hvis vi fortsat vil have et velfærdssamfund, så må vi hele tiden reformere os selv. Og det er og bliver måske mit vigtigste budskab til os i dag, det er, hvis vi gerne vil forny os, hvis vi gerne vil klare os i konkurrencen, så skal de nordiske socialdemokratier, arbejderpartierne, vi må og skal være reformpartier. For det er jo os, der skal have modet til at udfordre og ændre de systemer, vi selv har bygget os op. Og det er os, der skal have modet til at sige tingene, som de er. Også selvom vi så skal ind og ændre noget, som vi selv har skabt. Hvis vores børn ikke lærer nok i skolen, så er det vores pligt at ændre det. Også selvom det betyder, at vi skal sætte nye krav til forældrene, til eleverne og ja, også til lærerne. For vi ved, hvilke børn, der lider under, at skolen ikke er god nok. Og hvis integrationen af vores nye medborgere ikke virker, som den skal, så er det vores pligt at sige til og gøre en forskel. Det er vores pligt at stille krav til vores nye medborgere, fordi vi også godt ved, at det ikke er at stille krav, det er at være ligeglad. Det er vores pligt at sørge for, at vi ikke får flere skel, og at vi stadig har et samfund, hvor vi bygger tingene op i fællesskab. For vi ved jo, hvad et splittet samfund betyder. Og det er også vores opgave at tackle den situation, at vi kommer til at mangle arbejdskraft. Fordi vi bliver færre unge til at forsørge stadig flere ældre. Og det er vores pligt at gøre det, selvom vi skal udfordre menneskers privilegier, og også udfordre mennesker, som vi ellers har en god kontakt til. Fordi vi ved jo, hvem der skal betale regningen, hvis vores samfund går i stå. I Danmark har vi sammen med vores venner i SF udfordret lønmodtagerne. Fordi det er det, der skal til. Og vi har klart foreslået, at vi alle sammen i Danmark arbejder 1 time mere om ugen, for at få råd til den velfærd, vi gerne vil have. Det er ikke nogen let løsning. For det er ikke let at sige til folk, at de skal arbejde mere. Men det er en fair og en ansvarlig løsning. Og det er en løsning, som bygger netop på det, vi har i vores værdier. At hvis man skal løfte et land ud af en krise, så skal man ikke spare på en enkelt gruppe. Nej, man skal tværtimod løfte i flok. Og det er et krav, som bygger på, at vi aldrig nogensinde vil efterlade byrden for denne generations fejltagelser til den næste generation. Og kære venner, Socialdemokraterne er nødt til at gå forrest, for hvis vi ikke skulle, hvem skulle så? Vi er og bliver et parti for de mange, ikke for de få, og aldrig for særinteresser. Vi må aldrig bøje os for presset for enkeltgrupper. Jo, vi skal lytte, men vi skal tage hensyn til helheden.
Vi må aldrig stoppe med at være et grundlæggende reformparti. Socialdemokraterne, Arbejderpartiet, er et parti for hele samfundet og for hele folket. Vi er ikke et parti for særinteresser. Både i Norge og i Danmark, der hylder vi eneren. Vi kan godt lide, når der er nogen, der tjener penge. Vi kan godt lide, når der er nogen, der har opfundet noget. Vi glæder os med dem, som står ud. Og sådan skal det også være. Men vi må heller aldrig nogensinde glemme, at vores samfund, det holdes sammen af alle dem. Alle dem, der bare, ligesom min mor, tog toget til arbejde, arbejdede hele dagen, købte ind, kom hjem og hjalp os børn med lektierne. Helt almindelige, hårdarbejdende lønmodtagere. Vi må aldrig glemme, at det er de mennesker, som også holder vores samfund sammen. Som knokler hver dag, betaler skat, tager ansvar for sig selv, deres børn og deres samfund. Og det er måske den dybe respekt for helt almindelige mennesker, som er det stærkeste bånd mellem de nordiske arbejderpartier. For vi er jo netop partier, som er vokset ud af en folkelig bevægelse. Vi er vokset ud af en overbevisning om, at forandring og fremskridt, det er noget, vi selv må skabe, for det sker ikke af sig selv. Jeg har nu været formand for Socialdemokraterne i næsten præcis 6 år. Og i den tid må jeg sige, at jeg er blevet mere og mere glad for det nordiske samarbejde. For det er en kontakt, som på alle måder er helt unik. Vi kan næsten forstå, hvad hinanden siger. Ikke mindst om aftenen. Vi lærer af hinandens sejre og nederlag. Vi hjælper hinanden, fordi vi kan lide hinanden, og fordi det I oplever her, kan være inspiration for os. Og det sammenhold, det gør selvfølgelig også, at jeg bliver lidt trist på Jenses vegne, når han kommer til Nordisk Råd og skal stå der helt alene blandt de borgerlige kolleger. Og det er jo derfor, at det har vi besluttet at forsøge at lave om på. I Danmark, der står vi over for et overordentligt vigtigt valg. Efter 10 år med en borgerlig regering, der grundlæggende har levet på Pia Kjærsgaards nåde og lune, der står vi i en situation, hvor et nyt flertal er inden for rækkevidde. Og I har mit ord på, ligesom jeg giver det derhjemme, at jeg vil gøre alt for at tippe den balance. Det er jo ikke for min skyld, men det er for Danmarks skyld. Og det vi har gjort i Danmark, det er, at vi gennem mange år har kigget på jer og lært meget af Arbejderpartiet. Og I skal have tak, fordi I har givet os så stor inspiration. I har ført 2 fantastiske valgkampe, og til efteråret kommer en ny til kommunalvalget. Vi kigger på jer. Og jeg er overbevist om, også når jeg mærker stemningen i dag, at I får et overordentligt flot valg. Jeg er overbevist om, at den norske befolkning vil belønne jer for, at I har taget ansvar og for det store arbejde, I gør dag efter dag. Kære delegerede, kære landsmøde. I Danmark og i Norge, der har vi over årene opnået resultater, som ingen troede var mulige. Vi har skabt samfund, som vækker international anerkendelse. Vi har skabt et samfund, hvor mænd og kvinder er lige. Vi har skabt samfund, som giver uddannelse til de unge, uanset hvilken økonomisk baggrund de har. Vi har skabt tryghed for familier. Vi har sikret, at alderdom ikke fører til fattigdom. Og vi har skabt et frit samfund, som giver frihed for den enkelte. Og vi har vist, at der ikke er nogen modsætning mod et stærkt fællesskab og frihed til den enkelte. Vi er nogle af de ældste partier i verden. Vi har en lang og en stolt historie. Men det vigtigste ved vores historie, det er jo ikke alt det, vi har gjort. Nej, det er alt det, vi vil gøre. Og det vigtigste ved vores historie, det er, at vi ved, at vores værdier aldrig bliver umoderne. Vi ved, at fællesskab giver frihed og muligheder for den enkelte. Vi ved, at solidaritet er værd at tage med, når vi skal skabe fremtidens samfund.
Vi ved, at mennesker kan skabe deres egen historie. Og vi går til denne kamp i Danmark, men også i Norge, når I skal til kommunalvalg, med en bevidsthed om, at vores største sejre, de ligger ikke i det, vi har opnået, men i den fremtid, der ligger foran os. Kære alle sammen, jeg ønsker det norske Arbeiderparti alt det bedste, nu og i fremtiden. Tak for ordet. Tusen hjertelig takk til Helle. Det var en flott tale, og det gjorde meg bare enda mer overbevist om at vi nå har hørt Danmarks nye statsminister tale til oss. Og så er det en stor glede for meg på vegne av det norske Arbeiderpartiet å få lov til å takke lederen for de danske sosialdemokratene.